Hej og velkommen til Verden i Følge Glad. Og velkommen til dig, Emir. Jo, tak. Ja. Tak fordi jeg måtte komme. Ja. Og jeg er jo sej her i dag, fordi du snakker omkring et indtag, du har lavet omkring en person, som der er blevet en dokumentar omkring, altså hendes mor. Det er noget med, at Louise Litt, som arbejder her på TV Glad, hun har lavet en dokumentar om en, der hedder Rima. Ja, ja, det er rigtigt. Mm. Og den kører på Danmarks Radio lige for øjeblikket, og den på hjemmesiden stadigvæk, så vidt jeg husker. Er det sådan noget CBO Docs, den har også kørt på og sådan noget? Ja, ikke? Jo. Og den handler kort om, at det er en pige, der har ringet, som skal løsrive sig fra familien på en eller anden måde. Fordi familien er bange for, hvis der sker dem noget, hvem skal så sørge for Rema. Mm. Men i stedet for at ligesom at gøre hende bekymret, så gør de det bevidst ved at give hende lov til at ligesom at gå ud og teste verden. Så hun ligesom prøver at udfolde sig på egen måde. Og det der sker til at starte med, ifølge min vurdering, den måde jeg har set den på, det der sker til at starte med, det er, at selve Rima er usikker i starten af programmet, men dokumentaren, der kan man se, at hun bliver bedre og bedre til at kunne klare sig selv. Dokumentaren starter med, at hun siger, hvad skal jeg starte med først? Altså, ja. Og det gør hun til Louise. Så den viser den her usikkerhed. Men lige så stille, så bliver Rima en sikker pige på sig selv, ikke? Hendes venner har været meget støtte for hende også gennem tiden, ikke? Jeg tror på en eller anden måde ikke, at de har været værre eller bedre end andre forældre, men de har været, som forældre nu er, overfor sit handicappet barn. Man er sådan lidt ekstra påpasselig. Var det også en af bevæggrunde til, at du ville lave det her indslag med Rimas mor, som vi skal til her i dag? Ja, fordi jeg synes, det er vigtigt, og altså, hvor at Louise Litt har fokuseret bevidst over Rima selvfølgelig, så har det været vigtigt for mig i den her i det her interview, som jeg har lavet, der var det vigtigt for mig at sætte fokus på mor. Fordi det, som Rima har været igennem med sin mor, det har jeg været igennem med min mor. Det synes jeg egentlig var, at det leder frem til en til at vi skal se indslaget, synes jeg, så kan vi snakke lidt omkring bagefter. God eftermiddag, eller god morgen, eller god aften, eller god nat, og velkommen til Glad Live, hvor vi i dag sender en ny omgang tak til. Og i dag har jeg inviteret Fatma i studiet, og du ved ikke, hvad der skal ske, vel? Nej, overhovedet ikke. Hvad tror du, der skal ske? Det ved jeg ikke. Det er spændende. Jeg har en lille sommerfugl i mave. Okay. Vi kan give dig nogle hints om, hvad der skal ske i dag. Ja. Så ved jeg jo, at du for nogle år siden lavede en dokumentarfilm med din datter. Ja, Rima. Og med Louise Litt. Ja. Og det er nemlig sådan, så at jeg har set den dokumentarfilm. Ja, hvad synes du? Og jeg synes jo, at den dokumentarfilm er fuldstændig fantastisk. Tak. Jeg synes jo, at din familie er skøn at se og følge med i. Og jeg synes, at du har en fantastisk datter. Tak. Tusind tak. Men grunden til, at jeg har valgt at grunden til, at jeg har valgt at lave den her video, eller det her program, det handler faktisk om dig. Om mig? Ja.
Ja. Fordi lad mig høre. Det handler om, at jeg faktisk gerne vil sige tak til dig. Tusind tak. Tusind tak. Og det vil jeg gerne, fordi at den måde, du opfører dig på, ja, over for din datter, ja, Rima, og over for din, altså, du giver Rima lov til at være voksen. Det skal uden, man. Uden at Rima rent faktisk opdager, at det er det, ja, du er i gang med. Ja. Det skal man. Det er hårdt, men det er... Sådan er det, mor. Ja. Sådan er det at være mor, ja. Hvad var din baggrund for, at du egentlig sagde ja til, at Louise måtte komme ind i dit liv? Faktisk... I starten, jeg tænker, at det er okay. For at Rima måske... jeg tænker i starten, at Rima, hun skal komme ud af hendes firkante. Og jeg prøver alt, hvad jeg kan. I musikskole, som hun har været der hos dem, Goldsmith Academy. Og jeg har prøvet på mange forskellige steder, at hun kommer ud og være med. Så kommer lige pludselig Louise. Og det var en stor skub til Rima. Og jeg var så glad, fordi det er også noget, som Rima, hun kan lide. Rima, hun er en stjerne hos os og en stjerne udenfor. Rima, hun er en glad pige, selvom om, at hun har en diagnose, og det er nemmere. Det bliver nemmere for hende og for mig. Faktisk filmen, det giver hende stor skub til at være klar til livet. Ja. Min mor. Ja. Som, jeg skal lige huske at sige til seerne, som der ikke ønsker at blive optaget. Min mor har jo gjort det samme over for mig. Ja. Min familie har gjort det fuldstændig det samme over for mig. Jeg er født som en dreng med cerebral parese, ja, og har haft det i hele mit liv, men jeg har ikke fået det af fødslen. Jeg har fået det af en, jeg er blevet tabt. Nej. Af en sygeplejerske, da jeg var en uge gammel. Ej. Og yderligere, da jeg kom til Danmark under krigen nede i Jugoslavien, ja, så får jeg en, så bliver min mor gravid igen, ja, med min lillebror. Ja. Og det er på derværende tidspunkt den lykkeligste periode i hele mit liv. Ja. Fordi de her 9 måneder, ja, og gå og vente på, at der skulle komme en sammen, ja, som Rima opdager med sin søster og med sin bror. Hvis man vel og mærke har set dokumentarfilmen, så vil man fornemme og kunne mærke, hvad jeg snakker om, og kunne vide, hvad jeg snakker om. Ja. Men altså, det er jo det, jeg i virkeligheden har glædet mig til. Men så sker der yderligere det, at min bror desværre dør. Nej. Under fødslen. Nej.
og på daværende tidspunkt, var jeg meget, meget chokeret, og var en teenager-dreng, som der ikke vidste noget om livet, eller noget om det her med at være voksen og alt sådan nogle ting. Yeah. Og mit spørgsmål har jo gået til min mor, og hun har forklaret mig det lidt, men jeg vil gerne have, at du forklarer det lidt til vores seere derhjemme. Når man har et barn, som du har med Rima, og når man har et barn, som mor har med mig, så har jeg et spørgsmål. Det er, hvor får I det fra? Hvor får I kræfterne fra at kunne hjælpe sådan nogen som os? Faktisk, hvad skal jeg sige? For første, jeg siger, at Rima for mig, det er en gave fra Gud. Mm. For at give mig kræfter, lære mig at tage mulighed, og sige, hvis jeg er klar over det. Mm. Og jeg håber, at jeg har været klar. Mm. Og god mor til hende og til det andre. Det har. Tak. Man håber altid, man ønsker altid et godt liv for børn, som kommer til liv. Fordi vores børn her i Danmark, det er helt anderledes end vores børn i mit hjemland. Mm-hmm. Jeg er født i 74, mm-hmm. og krig starter i 75. Mm. Så jeg havde enten barndom. Mm. Og der var en udtryk på arabisk, man kan sige, hvis man mister noget, så man kan ikke give noget. Nej, overhovedet ikke. Mm. Jeg har mistet alt. Yeah. Jeg har oplevet alt. Yeah. Jeg passer meget på og siger, nej, mine børn, det skal være glad her. Det er derfor, man tænker, jeg skal kæmpe, og jeg skal give dem liv. Ja. De kommer til liv, de kommer til verden, jeg skal give dem liv. Det skal være glad. Mm. Og Gud hjælper os med det der tålmodighed og kræfter, og vi er klar. Mm. To ting, som jeg gerne vil sige til dig, som din søn, hvis jeg må sige det sådan. Ja. Og som din, altså, en, der holder rigtig meget af dig, ja. Så vil jeg gerne sige, at du skal, fordi vi kan se, når vi kigger, altså som børn, ja. Så kan vi se, at vores forældre skjuler sig meget i rigtig forhold meget. Til. Ja. Og vise, hvem de er. Ja. Og du skal vide, at jeg ved det godt. Og jeg er også helt sikker på, at Rima også godt er klar over det. Ja, det gør hun. Så det du skal, det er, det har jeg også sagt til min mor, det er, at I skal virkelig give slip. Og hvis I er ked af det, så det er okay at være ked af det foran sit eget barn. Yeah. Fordi vi kan tydeligt mærke, hvad I har gjort for os. Ja, faktisk. Okay. Og det andet, jeg gerne vil sige til dig, tusind tak for, at Rima stadig gerne må ringe og få morråd og få... Selvfølgelig, ja. Altså, at alt det her med, at når hun er usikker, så har hun hele tiden dig at vende tilbage til. Vi har alle sammen hinanden. Ja, og samtidig med, at du skal lade andre overtage
så gør det det på sådan en fin måde, ja, synes jeg, hvor du stadig giver hende plads. Det skal hun. Ja. Og så siger du, kan jeg huske også i dokumentaren, så siger du, Remus ligger på dit skød og siger til dig, mor, jeg vil ikke flytte hjemmefra, ja, med mindre at jeg bliver gift, ja, og jeg får børn. Ja. Så siger du, så begynder du at græde, og så siger du, det skal du. Ja. Der kommer en dag, og hun flytter sig, og så, ja, hun har sin egen liv. Men jeg tror, det der er det vigtige, det er, at du inderst inde ved, at det sker en dag. Men jeg tror, det er lige så vigtigt for mig og for Rema, fordi det var det for mig, ja, i mit liv, ja, at man sagde, nej, skat, selvfølgelig, så skal vi være sammen, og vi skal passe på hinanden, og ja, sådan noget. Fordi det der med at give noget tilbage, ja, og det kan jeg mærke, at Rema gerne vil give. Altså Rema vil gerne give dig, ja, den tryghed, du giver til hende. Ja. Hun, ja. Og det skal du bare være åben for. Ja. Så det er bare mit råd til dig, at du skal være åben for, hvis Rema siger noget, selvom du måske føler noget, ja, andet, og du bund og grund ved det, så skal du også lade hende og lade os, ja, fordi det siger jeg også til min egen mor, du skal lade mig give dig, du skal lade mig hjælpe dig, ja, selvom jeg ikke kan, og har følelsen af, ja, at du har følelsen af, at jeg ikke kan, så skal du stadig give mig plads til, at jeg kan hjælpe dig. Ja, men faktisk, jeg tænker ikke på den måde, at nej, hun ikke kan. Nej, hun kan godt, og hun, ja, har givet mig. Ja. Og hun, Rima, hun har lært mig rigtig meget. Og hun hjælper mig rigtig meget. Ja. På en måde, at hun... Det er helt okay. Faktisk, jeg har lært, hvordan man skal være tålmodighed, ja, derfra Rima. Og, ja, og jeg har lært mange ting fra Rima. Det der smil, det der liv, hun giver mig energi faktisk. Hun giver mig det der håb. Mm. Og det er stort fra hende. Det er ikke lidt, det er ikke nemt. Mm. Man føler... Det er håb på et eller andet sted. Det er håb. Ja. Rima for mig, hun er en lille lys i mørk. Ja. Og jeg håber, at hun får det der liv, som hun skal. Og hjælp, som hun skal. Det er også det, jeg er sikker på. Ja. Rima, hun har nogle ting, som er meget specielle. Rima, når hun kigger på mine øjne, så hun ved, hvordan jeg har det. Ja. Hun opdager det. Ja. Og vi har snakket meget, mig og hende, om det. Hvordan man føler, hvordan man har det, hvordan man skal ikke gemme, nej, men acceptere nogle mennesker udenfor. Men mm-hmm. Over for hinanden, vi skal være åbne. Ja. Ja. Det har vi nu. Ja. Og det kan jeg kan jo ikke, af gode grunde ved jeg jo ikke, hvad der sker nu. Og det er, ja, jeg utroligt glad for, at du siger. Fordi jeg kan kun tage det fra videoen. Ja. Og jeg er også lige sikker på, at du har gennem tiden har ændret det meget. Både, ja, Rima og dig og din familie i det hele taget. Yeah. Fordi jeg tror, at den der med, at jeg ikke har haft en rolle som
bror, eller en rolle som søster, eller en rolle som... Altså, jeg har ikke haft nogen. Jeg har haft mig selv at vokse op med, og min far og min mor. Så det her med at se den her glade pige, som går rundt til sin søster, eller... Ja. Eller brormand, som siger, at hun skal, om hun har taget det sidste stykke kage, og hun siger nej, eller ja. Ikke. Og så griner hun som om, at ja. Det ved vi jo godt, hun har ikke, men hun prøver at skrive det. Og i stedet for ligesom at tage det alvorligt, så laver man sjov ud af det. Ja. Og det er altså super vigtigt, at man også kan, altså at jeg ikke bliver taget som anderledes. Det er en gave. Man skal passe så meget på det der gave. Fordi det som du giver, det som din familie giver, det som min familie giver, det er jo det, jeg har. Ja. Så hvis du vil have, at Rema er sådan, så bliver hun også sådan. Ja. Fordi du siger, og din familie siger, at de skal være sådan. Ja. Jeg startede med at sidde i kørestol, da jeg var lille. Ja. Nu kan jeg gå, fordi Dejligt. Det var... Min mor og far, der sagde, at vi vil gerne have, at du skal gå. Ja. Og så kan jeg gå. Jeg kæmper i dag et andet liv, men det er mig, der kæmper dem. Fordi at min mor og far har vist mig, hvor jeg skal hen. Ja. Og det er det, der er vigtigt. Ja. Ja, præcis. Og det handler ikke om, du er i Danmark, eller om du er i hjemlandet. Ikke, eller. Det handler om din tankegang. Ja. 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 Ja, præcis. Så tusind tak for, i lige måde. At du er sådan, som du er. Tak. Fordi det er dig, jeg først fremmest har set. Ja. Og så kan man sige, jamen, tusind tak for resten af familien. Fordi det føler trop at gøre det samme. Men det er dig som mor, som også min mor, som viser dem vej derhen. Ja, selvfølgelig. Ja. Og jeg kan også mærke, at min familie gør... Hvad min mor gør. Ja. Ja. Og min mor, når hun bliver sur over noget med mig, så siger hun også til dem, prøv at høre sådan og sådan. Og så kan de jo godt se det. Ja. Ja. Vi har en temperament op og ned, der nogle gange... Vi har Men vi elsker vores børn. Ja. Vi elsker dem. Hun skal prøve, hun skal leve ligesom almindelig og være stærk. Fordi jeg tænker også, jeg bliver ikke for evigt. Nej. Hun skal også få sin plads i livet og komme videre. Og med den afslutning, så vil jeg gerne sige tusind tak for, I lige måde. At du har lyst til at komme. Du vidste ikke, hvad der skulle ske. Nej. Det vidste jeg. Okay. Og tusind tak til jer derhjemme, fordi I fulgte med. Ja. Og der skal være plads til alle. Det skal der. Så tag godt imod os derude. Vi ses. Den var rigtig god, Emir. Ja. Og meget rørende. Altså det er, som du snakker med Falm om til at starte med, dermed, at du synes, det er... meget sådan kommer der meget på sinde det der med at altså den måde som Vanne hun har været over for lige med altså kan du prøve at forklare den følelse som du egentlig havde der var sådan spurgt omkring det den er meget den er svær at forklare fordi at det som jeg har oplevet det skal man opleve for at man kan forklare det. Så du kan ikke forklare mig, hvad du har oplevet som... Ja? Oplevelsen af at ligesom give mig lov til at være mig. Oplevelsen af at give Rema lov til at være Rema. Var jo lige præcis den oplevelse, jeg havde, da jeg så det her program. Fordi jeg synes, at forældre, som er udlændinge, gør det på en fremragende måde. Jeg synes, at man i Danmark
har enormt svært ved at se det her langsomme slipning. Fordi jeg synes, man er i Danmark er vant til, at man bygger sit barn op til, han skal være selvstændig, når han bliver 18 år. For vores kultur, som er den muslimske kultur, eller det er det i hvert fald for mig, der handler det om at give sit barn værktøjer til at kunne klare sig selv gennem livet. Så er det ikke et spørgsmål om, om du får det værktøj, når du er 18 år. Det er et spørgsmål om, du får det værktøj, når du føler, du får det. Så Rysholdt, hvad hvis, når du var blevet 40 år, og du fik det værktøj, ikke at du var sådan 20 år, eller hvad? Ja, okay. Altså jeg har værktøjet, men jeg har stadig ikke sluppet min mor og far. Så det er ligesom den der sådan, ja, meget tætte familiebåndshjælp på en måde. Ja, det, fordi, det, jeg prøver at, ja, fordi ja. Fatma, uden at være min mor, så er hun jo meget, når vi snakker sammen i programmet, så er hun jo meget moderlig. Hun bliver rørt for de rigtige tidsmål. Det er meget rørende. Hun gør, at jeg bliver rørt som hvad skal man sige, som udlænding og som søn. Og på en eller anden måde, så... Undskyld. Ja, det er helt ordentligt. Det er helt ordentligt, Mia. På en eller anden måde, så bliver den her connection, som jeg har med Rema, op i mit hoved, bliver lige pludselig sammenkogtet, uden at jeg har set Rema, og uden at jeg kender hende personligt. Jeg har jo ikke set hende. Jeg har kun set hendes mor. Du har kun set hendes mor, og så sendt mig igennem, så ligesom, ja, har du mødt hende. Jeg har set Rema gennem dokumentaren, og på den måde, så føler jeg bare, at jeg har en connection, som der ikke kan forklares. På en eller anden måde har jeg en brorbeskyttende måde over for hende, fordi jeg ved, hvor moren vil hen, og jeg ved, hvad Rema hun skal, eller har en formodning om det i hvert fald. Og vil forfærdeligt gerne hjælpe hende derhen, men problemet er, at du kan ikke hjælpe nogen derhen. Spørgsmålet er, at de skal selv finde ud af det. Og jeg synes, at man i Danmark har en tendens til, efter min mening, at prøve at vise nogle veje, og sige, det er den her vej, du skal gå. Og så forventer man, at hvis du ikke går den her vej, så går det skidt for dig. Hvor i min kultur, der gør vi det omvendt. Der viser vi vejen, og så håber vi, at du går den her vej. Okay. Jeg ved godt, hvor Rema skal hen. Så der er ikke nogen sådan snorlige vej? Sådan nej. Sige, den vej, sådan du, det er den bedste vej for dig at gå. Ja. Det du tænker på. Jeg ved godt, hvis du spørger mig, så ved jeg godt, hvor Rema skal hen. Fordi jeg selv har været det igen. Men jeg kan ikke fortælle Rema det, fordi hun ved det ikke endnu. Hun skal også selv gennem. Hun skal prøve det samme, som jeg har været igennem. Jeg vil i hvert fald sige tak, fordi at du vil være med her i dag. Det var skønt lige at snakke med dig omkring de her ting. Hvad? Jamen altså, og det er altid skønt at have dig med i studiet mere. Ej, lige måde. Og til jer vil jeg sige tak, fordi I så med i dag. Husk, at I har set den her udsendelse og alle andre inde på tvglad.dk.